Fandme, om han ikke er her igen. Goddag YouTube, det er GamingBurgerKD her. Og velkommen til. Faxe-Kørndi. Og som I kan se, så har vi lige taget færgen. Til ingen ringere end Frederikshavn. Ikke fordi jeg siger, at Frederikshavn er ringes sted. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at det er ingen... Ja, I kender sproget. Ja. Der kommer faktisk aldrig nogen biler her, så man kan faktisk godt lade være med at kigge sig for. Men det gør vi altså alligevel. Nu her. Det skete ikke, det skete ikke. Åh, oh, det er sgu da klart, mand. Den står sgu da i. Hvad fanden? Den der. Sgu da ikke noget at sige til, at den gik ud. Hvorfor holder han så langt væk? Er det fordi, så kan man komme ind alone, eller hvad?
En ting jeg ikke rigtig forstår. Der er mange, der går utrolig højt op i omdrejninger. Jeg synes nu, det er meget passende lige der i det grønne felt. Jeg synes, det lyder meget godt. Fordi jeg kan bare se, hvis jeg gør sådan her. Det er ikke lige den fedeste lyd i hele verden, synes jeg. Over de der 1500 omdrejninger. Jo, lige i virkeligheden. Der er lige lidt over. Der lyder det fandme godt. Men så ellers alt det andet. Lort. Det siger ikke lige mig så alvor. Hvor fanden var det nu, vi skulle hen? Var det ikke Christiansand? Det tror jeg, det var. Jo. Jeg havde sgu ret. Lige foran mig. Altså, ret lige foran mig. Ja. Ja, nå. Men jeg får noget strøm på mobilers. Jeg kan ikke finde ud af det der med mobilers. Fuld stop. Bum. Så, er I glad nu? Fuld stop. Der var sgu da en kantsten der, det var ikke særlig dejligt. Det var ikke særlig rart. Hey, var det egentlig ikke også det samme sted, vi hentede? Nej, det er det der, hvad fanden hedder det nu dernede? Jeg ved det ikke. Ja, men så skal der jo bare bakkes, jo. Det er godt, Sylvester ikke er lige nu, så han kan sidde og sige, om jeg kan finde ud af det eller ej. Man skal bare lige tolke det rigtigt, det her, fordi hvad fanden kan vi lige gøre her? Vi holder jo en trailer der, så den plads, den kan vi ikke rigtig bruge til at bakke på. Vi kunne selvfølgelig prøve at bakke ind ved siden af den. Vi kan også bare rundt ud på vejen, men det er bare så man ikke kommer i kambolage med de der biler, der kører rundt derude, fordi bilerne har ingen fucking respekt for, at man prøver at bakke ind. Intet. Okay. Lad os se en gang. Burde ikke være helt umuligt.
lige se alt det lort, der står derovre. Der står faktisk ikke så meget lort der, så vi burde være helt fint. Skal vi se igen her. Okay, okay, på den måde. Det er fordi, der står en af de der, hvad skal vi kalde det for, platform. De der, skal vi se, hvad jeg mener. Det der, det er hvad jeg mener. Platformene, de der. Det er rigtig fint på plads her. Sådan der. Så. Sådan. Så. Ja, ja, ja. Jeg blev sgu lige stille en trailer der. Ja, hold da. Så det var simpelthen det for nu, YouTube. Så yeah. Det var sgu det for nu. Nu vil jeg sætte trailer. Og inden da, så vil jeg lige sige, at vi ses. Så husk nu, say no to drugs, say yes to drugs. Og så ses vi en anden gang. Hey. Mm-hmm.